Hej alle sammen, og velkommen her til en lidt anderledes video. Anderledes. Jeg skal jo prøve at starte en serie, der hedder Challenge Accepted, hvor I udfordrer mig ned i kommentarerne dernede, og så vil jeg svare på nogle ting ved at gøre det. Så godt som muligt selvfølgelig. I skal jo ikke give mig nogle urealistiske ting, som at løbe i lava, og, altså i virkeligheden. Det er ikke ting i Minecraft, eller jo, det kan vi også godt gøre det til. Det kommer an på, hvad spørgsmålet bliver. I skal bare skrive challenge, og så colon, de her to prikker, og så skal I skrive, hvad jeres udfordring er. Hvis I ikke skriver challenge, så er det ikke en udfordring, jeg tager imod. Det skal være challenge, der står, eller udfordring, det må jeg også godt skrive, hvis jeres engelsk skulle brokke. Bare skriv udfordring eller challenge, og så colon, og så hvad din udfordring er til mig. Jeg svarer kun på de udfordringer, der er realistiske, og dem, der kan lade sig gøre for mig at prøve. Udover det, så er jeg åben for det meste af udfordringer, hvis I har så mange ting, I gerne vil ud med og sådan noget. Jeg ved godt, jeg havde noget kørende med Ask Me og noget special og sådan noget, men jeg ændrede det til det her. Jeg føler mere for det her. Ja, yeah. Jeg håber, I skriver en hel masse ting, og så liker den her video, hvis I synes godt om det. Og hvis I ikke synes, jeg skal starte den her serie, så dislike venligst videoen, så jeg ved det. Den måde kan jeg meget, meget bedre lide, end at I får en serie, I ikke vil gide at se. Så dislike videoen, hvis I ikke synes, ideen er god, og like videoen, hvis I synes, den er god. Så husk at kommentere, hvis I synes, at ideen er god, så jeg kan få en del udfordringer til den første video. Jeg regner med, at der kommer en video om ugen, eller hver anden uge. Nu får jeg lige se, fordi det er jo trods alt udfordringer, jeg skal kunne lave i mellemtiden, og også optage. Det er jo ikke bare, ja, godt nok. Men en af udfordringerne, som jeg ikke vil tage imod nogensinde, det vil være 1 kilo bacon, fordi det har jeg tænkt mig at gøre. Så jeg har ikke tænkt mig at gøre det, fordi I gør det, men fordi jeg vil gøre det til en special i stedet for, og ikke en challenge accepted video. Ja, men det var sådan set det for den her video. Husk bare at like dernede, hvis du kan lide ideen, og dislike, hvis du ikke kunne lide ideen. Så husk at subscribe deroppe, hvis du gerne vil se mere af det her, eller mine andre videoer. Og så kommenter på dine udfordringer. Vi ses.